landboksning, Oskar? Nej, landboksning er klar, han kommer til gang. Hænderne op til hovedet. Hej! Sådan, kom til, Oskar! Læg den ud. Godt afgang. Ja, det er godt. Ja! Hold for op! Hold op! Slå for helvede, Oskar! Slå! Nej, stille. Fint, Oskar. Du har den der igen. Lige så snart, du har lyst til det. Yes, præcis. Yes! Leave it!
Oskar